Den må jeg så have købt i morges. Er det ikke han? Hvem taler du med og skriver med? Jeg skriver med mig. Og hvem skriver du til? Det er Haley. Når du skriver til Haley, må jeg selv skrive til Haley. Og du skriver lige der på hørebøfferne der. Ja. Det er sådan en trådløs telefon, du har. Og hvad laver Haley lige nu? Ej, jeg kan jo give mig hen. Det er ved at lege. Er hun lige ved at lege, skal hun da? Oh. Og jeg lige skriver, hvad han har lavet. Hvad skal jeg med en brev? Og hen! Nu er jeg henne. Og jeg, nu er jeg henne. Det er det forestillingslejr, hun leger. Så sejt at se den udvikling der. Jeg skal bare finde hulen hen i. Vi er på vej for at hente hulen igen. Klokken den er det, ved jeg ikke. Kvart i, jeg tror. Så jeg handlede ind på vejen hjem. Og så her ringer hun. Ja. Og så er vi hjemme, og jeg har fået ordnet nogle af de praktiske ting, men ikke de alle sammen endnu. Og så har jeg så ellers skoleopgave. Mens jeg har siddet og prøvet at arbejde på min computer og ringe, så har sådan, hun siddet og arbejdet på, på en masse skole. Hun har sådan to skolebøger, hun har fået fra skolen af. Og jeg tror, hun har lavet omkring 20 sider her. Mega fedt og mega flot. Og hun har da gjort det med alt fjernsynet. Jamen, jeg ringer her lige nu. Hej. Hej, Haley. Hvad så? Vil vi komme og hente dig lige om lidt? Så får du lige sove nu igen, ikke også? Ja, vi ses, Haley. Værsgo. Hej, Haley. Ja, hun har simpelthen været så cool. Og det er egentlig, for normalt kan man ikke lade se fjernsyn og sådan noget, men hun vil gerne se fjernsyn. Hende er jeg med. Okay. Og det er jo noget, det er når vi ikke har været i skole. Hun har været sygemeldt fra skolen siden start november. Og det betyder jo, at de der normale ting, som du laver, når du går i skole, dem er hun ikke en del af. Og jeg prøver på, altså, jeg synes, hun er mega god i hjemmeskoling. Hun har lært mere, end nogen har lært før, og hun er lidt rykket sig. Men hun bliver ikke sådan officielt hjemmeskole. Jeg prøver bare at følge det skolen, de laver. Men jeg kan se, hvor fedt det ville være, hvis vi faktisk kunne få lov til at hjemmeskole. Sorry, for det vil hun virkelig udvikle sig af, ligesom hun gør nu. Sorry er lidt i bedring. Hun har mere overskud igen. Og det er så fedt, og det er også derfor, vi skal lave de ting. Der står lige en andrik. Kan du se andrikken lige derhen? Han er der. Og andrikkerne, det er drengeænder. Det er dem, der hedder andrikker. Men ja, men det er sådan en mærkelig ting. Jeg har aldrig troet, jeg var typen, der ville hjemmepasse og hjemmeskole og sådan nogle ting. Men med hende der, giver det bare så meget mening at være hjemme og lave alle de ting. Det er det, hun har brug for. Så det er det, jeg gør. Jeg elsker hende og elsker Haley. Nu skal vi hente Haley. Nå, hvad er det, der er kommet? Jeg har bestilt noget tøj til dig, nogle strømpebukser. Og det her, det er en hemmelighed, det må I ikke lige se. Jeg skal lige tage noget af det der. Luk øjnene. Der er lige hemmeligheder her. Så. Okay. Så skal I åbne den. Jeg har bestilt bukser til dig, for du lige begyndt rigtig godt at kunne lide. Du gider ikke strømpebukser på så gerne. Så vi har været nødt til at bestille nogle bukser til dig, fordi så I bruger aldrig bukser rigtigt. Og det var faktisk sådan. Og jeg tror, det er nogle man, som ligesom, du har på, bare med noget andet mønster på. Der er sådan nogle leopard nogle. Det var derfor, jeg sagde det til Søren, fordi jeg vidste, hun ville. Åh, ej. Grøn. Er de flotte? Og mors yndlingsfarve? Jeg synes, det grønne er flotte.
Jeg synes, de er flotte. Jeg tror faktisk, det er langt. Hvor er de fine? Jeg købte dem i størrelse 116. Må jeg få den lille part i morgen? Det ved jeg ikke. Jeg har fået en tøj til i morgen, tror jeg. Ja, det er bongen. Og så burde der også være strømpebukser herinde til jer. Eller til dig. Du manglede så. Jeg kunne ikke finde nogen sort. Så må jeg prøve at finde en anden dag. Du skal også have sorte strømpebukser, ikke? Jeg elsker. I bliver så store, I to. Mor. Jeg kan ikke følge med. Jeg har så meget hurtigt. Nu er der ikke mere i. Må jeg bruge posen? Ja, det tror jeg godt. Men kan du lige bukserne, skat? Ja. Kan du lige bukserne? Ja. Ikke sådan varme bukser, det er sådan lidt sommerbukser, sådan lidt tynde bukser. Men de er fine. Hun selv valgte, der var sådan en træpak. Hun valgte den her træpak her. Det er moren jo stærkt tilfreds med. Og så havde jeg købt en lille forårstrøje til den her. En lille kan t-shirt til den. Ah, nu har vi hentet Hailey Bailey. Ja, jeg bruger den her pose for min bokser og min Den må jeg så have købt i morges. Er det godt? Kys med chokolade på. Vi elsker de her kysser, det er ikke rigtigt? Så er der eftermiddagskage-agtigt. Og nogle gange tror jeg, at det er de her kys, men så er det bare et kys. Rigtigt. Værsgo. Værsgo, Søren. Også til min lækre store pige. Glæder du dig? Det er dig, der har valgt dem. Ja. Er den god? Godt. Hvad er det, du rører i? Ja, vi vil lave trylledej, ikke? Og så lige der, når jeg lavede en orange og en almindelig farve, og så vil jeg lave en grøn. Jeg vil lave nogle gulerødder. Nej, lave noget påske noget her. Jeg har nogle gulerødder til jer. Har jeg ikke guler? Altså, det er bare en hvid. Ja. Hvorfor skal man bruge det? Men det skal man heller ikke. Det var bare så, at man kunne lave noget andet. Er det en orange? Ja. Ej, den er flot, den her. Mor fik jeg godt pikke. Ej, man må ikke spise det. Der er mega meget salt i. Ad og bedre. Nå, jeg har lige været lavet trylledej, så hjælp mig lidt her. Men det var faktisk, fordi jeg havde set på en af vores, dem jeg følger på Instagram. Jeg kan godt lide, jeg følger sådan nogle, der laver forskellige kreative ting også, for at få lidt inspiration. Hun havde lavet sådan nogle gulerødder af trylledej. Altså, det er jo ikke, fordi man behøver det her. Og man så tænkte jeg, hvad spørger, det kunne man godt lave et spil ud af. Og så kunne man, ja, lege med det til pigerne. Så tænkte jeg, det kunne blive en proces i at lave nogle gulerødder. Og så kan man bruge gulerødderne efter til at lege med. Ikke lige nu, fordi det er helt klistret lige nu. Ja, og det er jo trylledej, og det er bare sjovt at arbejde. Nej, vent lidt, for det skal lige have lov til at ligge lidt. Så nu har jeg lavet en orange og en grøn. Det er lige nu for farve det, hvis det ligesom skal være hele farve, hvis du farver væsken i dejen, ligesom du skal bage boller. Så har jeg lavet en hvid en, som jeg tænker, de kan lave et eller andet ud af. Ej, Hailey, den skal ikke stå lige der lige nu. Bare lad den stå hen på bordet lige nu, ikke? Så nu er jeg lige ved ende, og så skal der lige, så ved jeg ikke, hvornår vi laver det. Men det kan jo holde sig, det er det gode ved det. Med trylledej, det kan jo holde sig, hvis du ligger på kø. Det er jo bare, jeg har brugt 2 dl vand. Nej, det har jeg ikke. Streg det. Jeg har brugt 2 dl mel, 1 dl vand og 1 dl salt, og så har jeg brugt 1 teske fuld olie. Og det er sådan set bare det, og så får du sådan en lækker klump dej her. Og det kan jo bruges til alt, jo, kan man, så man kan lave alt. Men ja, jeg synes, det var sjovt at lave sådan nogle, hvad hedder det, gulerødder af dem her. Det er jo snart påske. Sådan lidt gulerødder. Og så vil jeg farve nogle ris i brun,
så det lige bor. Så det er lige sådan et projekt her. Men jeg tænker, at det kunne være sjovt at lege med og lave. Fordi det at lave, det skal være lige så sjovt som at lege med dem. Det er jo en del af processen. Så, men det er super nemt at lave, og nu er det jo så koldt, så jeg plejer faktisk bare at putte det i en frysepose. Jeg plejer at lægge det ud, når vi har sådan et overdækket af vores huddør, hvor der faktisk er rigtig, rigtig koldt. Om i sommeren vil jeg nok ikke have det i køleskab, men det kommer faktisk bare der at ligge. Og så kan det holde, så skal jeg lige, nu har jeg lavet til gulerødder. Gulerod og det grønne stilken. Og så har jeg lavet det hvide. Bare helt farve. Så er det det. Nu skal jeg vaske op. Og så er der så oprydningen. Øv. Pigerne laver skåle. Ja. Ved at lave små pølser rundt om det her. Kommer den ind i ovnen bagefter. Det er trylledej. Det kan trylle. Kan det ikke trylle? Og jeg har vores ene projekt ind i ovnen nu. Så det lige kan begynde. Det tager jo mange timer det her. Der er ved at blive undersøgt på, hvilke ting han kan tegne på her. Her er posen fra det tøj, vi lægger til Haley. Kan man godt tegne på den? Ja. Nej, hvor sjovt. Ja. Det skal nok lige tørre. Så hvad lige ud af det? Jeg elsker, når børn bare prøver sig frem. Kan man tegne på en plastikpose? Det kunne man så godt. Jeg havde faktisk sagt, det tror jeg ikke, man kan. Men ting skal prøves på egen krop. For at finde, om det er rigtigt eller ej. Og fedt, at man også kan det. Så det gør de. Nu rydder jeg op. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan lave et par gulerødder. Se, hvordan de bliver. Det er lidt tid, vi skal til sømning. Men egentlig, vi har i hvert fald en time. Så må ikke, vi kan. Er I hoppe, piger? Vi skal til svømning med Haley nu. Trylle dig ind i ovnen. Du ligner en kanin. Hop! Hop! Der er kanin. Ui!